God aften. Så er jeg færdig med mit bilvideo. Jeg glemte at uploade min frokostvideo. Nu er klokken 10:05. Kunne lige spise noget mad nu, og så lige uploade to videoer nu. Min frokost og min aftensmad. Så har noget gammel leverpostej her. Nogle tomater. Skal vi lige prøve at spise, men det har været fryseren. Kan ikke huske, den har snappet op lang tid, så lad os lige spise det sidste, så smid det ud. Så jeg går, synes, der er også koldt derude. Jeg er lige ude med skraldeposer. Så jeg har spist rigtig meget de sidste 14 dage, så jeg kommer til at tage på et vigtigt fredag om aften, tror jeg i hvert fald. Så må du se på fredag, hvad der sker. Jeg spiste 2 kilo slik, eller så 2,5 kilo slik. Lad os lige få spist de to sidste tomater her. Jeg fryser, går helt og ryster der. Så nu er jeg bare i seng nu under min dyne. Og kan holde den her på. Så lad os smide resten af det ud her. Lad os bare smide resten, jeg kan ikke huske, det er lang tid siden, der var 10 dage eller sådan noget. Eller mere, 14 dage eller sådan noget. Lad os spise resten af tomaterne her. Så ikke bare hoppe seng igen. Så vi skærer de der tomater over. Der er også ristet løg. Vi kan også putte lidt ristet løg henover. Jeg vil spise det med en kniv og gaffel, det her. Så de skal også spises i dag, de her tomater, de er også over en uge gamle. Så det er jo så mandag. Jeg har stadig penge til min elregning, så det skal jeg jo så også have om en uge. Så på onsdag kommer min YouTube-penge, ikke? Så det kan man så se i morgen aften sent. I morgen aften efter midnat kommer der måske sådan en e-mail, at de overfører til min bankkonto. Det er så i morgen tirsdag. Jeg har spist alt for hurtig bevægelse, det er fordi jeg vil se, jeg fryser. Så jeg vil lige spise det her, så uploade de to videoer her, min frokost og min aftensmad. Og så de der bilvideoer. Pakke
det her væk, pakke det sammen. Så kommer vi i kommissionen igen. Koldt. Nej, det er ikke koldt. Jeg fryser bare. Jeg bliver nødt til at have sådan en termodragt. Så er sådan en der skidragt eller termodragt, kan ikke blive med at række rundt i tynde cowboybukser, når der er 0 grader eller frost derude, jo. Så det er jo samme tøj, man render rundt med. Tynde cowboybukser retter man også rundt med, når der er 25 grader varmt, jo. Og 5 grader frost, jo. Thank you.